ja. I dag, der har jeg lige været ude og kigge lidt til det hele. Det er ved at være sidst på jagtsæsonen. Jeg har været ude og kigge til nogle foderautomater og lidt. Og synes jeg, i dag hvor det er frost, og det er minus 3 grader, det blæser lidt. Så har jeg taget herind imellem grænderne og lavet et lille bål. Og taget lidt rådyrmørbrad med. Mangler måske lige. Mangler en lille smule salt. Det må jeg huske til næste gang. Nej, det er godt. Ligesom jeg kørte hen ad markvejen her, så jeg helt ned i skovkanten, at der løb et dyr. Jeg måtte lige have kigget op, og så kunne jeg se, at det var en ræv, der løb hernede. Den løb ind i skoven. Så kom den ud af skoven igen. Løb over til remissen herovre. Så prøvede jeg at snige mig ned langs med hegnet, fordi der er en 400 meter hernede. Og
da jeg kommer op, går langs med hegnet for at komme herned af. Det er faktisk vinden, den er lidt dårlig. Men det lykkedes at komme et stykke herned, så kommer den løbende hen over marken, tilbage mod skoven. Og da den går ned i skoven, tænker jeg, men jeg prøver sgu lige at, jeg sætter mig lige op i tårnet et øjeblik. Og ja, det gik kun lige få minutter, så kom den ud af skoven igen derovre. Der er 300 meter eller et eller andet, så jeg ventede til den enten ville trække op langs med hegnet her, eller gå tilbage over til remissen. Jeg tænker, den har et eller andet derovre. Og ja, der kom den herud, og jeg ventede lige til den var fri, så den kunne komme med på kamera. Men jeg tror desværre, at i det jeg afgiver skud, der er den allerede uden for kameravinklen, fordi den bevæger sig forholdsvis stærkt, og der stopper den lige op et øjeblik, og der er ikke tid til også at dreje kameraet, desværre. Jeg fik lige en lille smule ryste tur på, fordi det blev lige pludselig meget spændende, det her. Nå, jeg er nede og se den fine ræv. Så fik vi sgu lige en rev. Fin lille vinterrev.